Fra slutningen af 1600-tallet og frem til 1848, der deltog Danmark i trekantshandling. Det var et globalt handelssystem mellem Danmark, Vestafrika og Dansk Vestindien. Systemet det byggede på slaveri, kolonialmagt og økonomisk udnyttelse. I vores film der viser vi, hvilke strukturer og aktører, der gjorde Danmark til en kolonimagt, og hvordan tiden i Danmark så ud. Danmark de spillede en central rolle i trekantshandlen. Danske handelsskib de sejlede fra København fyldt med våben, alkohol, jern, klæder og perler. De her varer de skulle så byttes fra afrikanske slaver nede på Danmarks forter ved Guldkysten i Afrika. Danmark var på dette tidspunkt et lille landbrugssamfund med enevælde, så det vil altså sige, hvor kongen næsten havde al magten. Kolonihandlen den gav rigdom til det, vi kalder eliten, som er de rige mennesker, mens de mere almindelige danskere de ofte levede fattigt i den her tid. På Afrikas kyst havde Danmark flere forter, blandt andet Fort Christiansborg i det nuværende Ghana. Her blev europæiske varer byttet for mennesker, som europæerne tvang ud i slaveri. Europæerne købte altså afrikanske slaver gennem handelsstationer. Her købte Danmark slaverne gennem afrikanske elite og magtfulde afrikanske embedsmænd. Afrikanerne blev herefter taget med tilbage på skibene, og så gik turen videre. Og det var det første step i trekantshandlen. Med over 100.000 afrikanere blev transporteret på de danske skibe, og mange døde under den brutale rejse, som blev kaldt Mellempassagen. Efter Mellempassagen ankom de slaver, som havde overlevet den hårde og lange rejse, til de vestindiske øer. Her blev de slavegjorte mennesker tvunget til at arbejde på sukkerplantager for de danske plantageejere. Sukkeren blev sendt tilbage til Danmark, og i Danmark blev sukkeren solgt med stor profit. Modstanden voksede dog i 1848, og slaverne begyndte at gøre oprør, hvilket senere hen førte til slaveriets afskaffelse i de danske kolonier. Trekantshandlen viser tydeligt sammenhæng mellem økonomisk gevinst i Danmark og undertrykkelse i kolonierne. Systemet var baseret på ulighed, magtmisbrug og handel med mennesker. Danmark blev økonomisk styrket, men prisen blev betalt af de slavegjorte afrikanere. Kolonitiden sluttede officielt, da USA købte Dansk Vestindien i 1917, men sporene af kolonitiden ses stadigvæk tydeligt nogle steder i København. Historien om trekantshandlen er vigtig, fordi den viser, hvordan Danmark blev del af en global retfærdighed, og hvordan menneskerettigheder først langsomt blev anerkendt. Det er en historie, vi stadig lærer af i dag.